Morten Gissel gevaldigt op. Og Escorten kommer ind i 12-16. 12-16. 50. Venstrebanen Glenn Larsen i hans måde, Gregor Alpine. Hvis Hansen står for den også. I hvert fald så er det rigtig, rigtig flot. Rigtig. Super sejr at se på. Robert Rielsen. Schmidtmann BMW Kompakt. Det er i hvert fald Glenn Larsen, der fik klart den bedste start. Det er der slet ikke noget at komme til, men Robert Rielsen, han smider der bare lige røven lidt ud, og så trækker han ellers ind på Glenn Larsen. Hvad sker der, Glenn? Robert Rielsen, 15-21, Glenn kommer trillende. 20-05. Jamen dog. Han Glenn bare sparet på tingene, eller så en lille teknisk. I hvert fald så er de næste biler, det er John Jensen i venstre bane i Golf 3. Højre bane. Carsten Juler. John han får lige slået en ordentlig brud her på startlinjen, hvor han ellers trukket fra. Han prøver at hænge på i Corolla. John Jensen. 8.40. Jordan 02. Og Carsten Juler 16.96. Jeg tror, jeg fik 1 meter tid først. Og vi venter bag Michael Schmidt. Isak. Højre bag. Isak går turbotryk på nu. Og det bliver Michael Schmidt, der kommer ind til 14.55. Morten, der har vi på